rasende spændende at lukke kasserne op. Det er virkelig juleaften at få lov til at se originalerne komme ud af emballagen. Og til trods for, at vi kender de billeder så uendelig godt, fordi vi har arbejdet med dem i årevis, er det alligevel overraskende og dybt fascinerende at stå over for originalerne, fordi pludselig kan man følge penselstrøgene i det mindste. Jeg har en rapport eller en journal, som er lavet op i Göteborg af konservatorerne deroppe, og hvor de har nedfældet de observationer, de har gjort i det overfladen. Sidder farven fast på lærredet? Er der nogle revner i farvelaget? Er lærredet slapt eller er det spændt? Og så kigger jeg på deres observationer og gør mig eventuelt nogle nye. Altså primært så ser jeg jo, om der er sket noget på den rejse fra Göteborg til København. Har værket på nogen måde mistet farve, eller har det fået nogle slag? Så det er det skader, jeg kigger efter.